Maar één ding kan ik je niet leren, Alfred. En dat is zwemmen. Ik ben een beetje bang voor water. Aber eins kann ich dir nicht beibringen, Alfred. Das Schwimmen. Ich habe ein bisschen Angst vor Wasser. Men ingenting kan jeg ikke lære dig, Rasmus. Og det er at svømme. Jeg er vandskræk. But there's one thing I can't teach you, Alfred. I don't know how to swim. Come on, lad. Mutta yhtä en osaa opettaa. Uimisen taitoa. En nimittäin itsekään osaa uida. Men det er en ting jeg ikke kan lære deg, Alfred, og det er å svømme. Jeg kan nemlig ikke svømme selv. Pero hay una cosa que no puedo enseñarte. No sé nadar. Vamos. Tyvärr finns det en sak jag inte kan lära dig. Jag vet inte hur man simmar.